Grundlæggende er der 3 forskellige typer bevægelser: simple reflekser, medfødte og tillærte bevægelser. Reflekser er signalveje, dette kaldes refleksbue eller spinalrefleks. Dette involverer få nerver. En sansecelle signalerer via rygmarven til en nervecelle, som derefter aktiverer musklen. Da sansesignalet ikke bliver bearbejdet, kommer reaktionen næsten øjeblikkelig. Myotastiske reflekser. Disse reflekser udløses ved at slå på patellasen under knæskallen foran knæet. Derefter påvirkes musklerne på lårets forside. Signalet sendes videre til rygmarven, der aktiverer nerven, der strækker knæet. Da denne refleks aktiveres på grund af et træk i muskel, virker det som en sikring mod overrevning. Medfødte bevægelser. Vi udvikler os hele tiden for hver dag, der går. Og det, at vi lærer at kravle, når vi er små, er det særlige netværk i rygmarven, som får os til det, og udvikler sig jo ældre vi bliver. Grunden til, at vi ikke kan gå, når vi er små, er fordi vores muskulatur ikke er stærk nok, og vores balance ikke er udviklet 100%. Tillærte bevægelser. Tillærte bevægelser styres fra motoristiske områder i hjernebarken. Idræt handler om at lære nye idrætter og bevægelser. Hver gang vi skal lære noget for første gang, skal vi koncentrere os. De bevægelser styres af hjernebarken, men bevægelserne bliver automatiseret til sidst. Det vil sige, at vi automatisk bare gør tingene til sidst, uden at tænke over det. Det ligger bare op i vores hjerne. Lillehjernen i løbet af indlæringsforløbet overtager store dele af arbejdet med kontrol over bevægelserne. Grunden til det er, at lillehjernen modtager impulser fra muskeltenen, senetenen og andre sanseorganer.